Tænk et øjeblik på, at hver ny dag er som et blankt lærred, klar til at fyldes med det, du vælger. Og penslen for at male dette lærredet, det er beslutningerne og handlingerne dine. Så det store spørgsmålet er, hvad vil du skabe? Hver dag giver dig muligheden til at udvikle dig, forbedre færdighederne dine, skærpe tankerne dine og tage livet dit til et nyt niveau af opnåelse. Men denne transformationen sker ikke tilfældigt. Den afhænger af din holdning og dine valg. En af de største lektionerne, jeg har lært, er at indse, at succes ikke er et resultat af flaks, men summen af små, daglige og konsistente handlinger. Succes er ret og slet en serie disciplinerede vaner, som du praktiserer hver dag. På den anden side af fejlsker resultatet af gentatte dårlige valg, som kanskje virker små, men som akkumuleres over tid. Forskellen mellem succes og fiasko ligger i de små daglige handlingene. Det er ikke de store transformationerne, som gør forskellen, men de små justeringene, som vi ofte lader gå ubemærket hen. Disse detaljerne udgør hele forskellen over måneder og år, og det er på dem, vi må fokusere. I dag vil jeg dele med dig de 10 områderne, du bør forbedre hver dag, for at begynde at mærke ekstraordinære resultater i livet dit. Vi skal raskt gå gennem disse 10 områderne, slik at du også ved, hvordan du kan bruge dem i dine egne mål. Nummer 1. Den første faktoren, du bør jobbe med hver dag, er holdningen din. Holdning er kraften, som støtter alt, du gør. En positiv holdning, som er fokuseret på resultater, er det solide fundamentet, som livet dit bygges på. Det er den, som bestemmer, hvordan du møder udfordringer, udnytter muligheder og interagerer med verden rundt dig. Hvis du lægger lidt indsats i at forbedre holdningen din hver dag, vil du raskt mærke, at det transformerer hele dagen din. Du kan tænke, Jim, det er bare en holdning, det er bare, hvordan jeg føler mig. Men jeg vil fortælle dig, at det ikke bare handler om, hvordan du føler dig, men om, hvordan du ser verden rundt dig. Holdningen din bestemmer, hvordan du ser på problemer, hvordan du håndterer udfordringer, og vigtigst af alt, hvordan du interagerer med folk. Holdningen din er som en magnet, som tiltrækker eller frastøder muligheder. Har du lagt mærke til, hvordan nogle mennesker ser ud til at tiltrække sig gode ting, mens andre altid er på defensiven? Tænk lidt. Har du nogen gang mødt nogen, som hele tiden klager, som altid ser den negative siden af ting, uanset hvor bra forholdene er? Nå, hvad er indtrykket dit af successen til denne person? Du mærker kanskje, at den negative holdningen deres skaber en usynlig barriere for muligheder. På den anden side, en person med en positiv holdning bliver en ægte magnet for muligheder. De tiltrækker se det, som er bra. Folk med denne typen holdning har en tendens til at finde andre og får dem til at ville være rundt dem, jobbe sammen, hjælpe med hvad som helst og vigtigst af alt, se dig opnå succes. Holdning handler ikke bare om, hvordan du føler dig i øjeblikket, men om, hvordan du præsenterer dig for verden og hvordan du former din egen skæbne. Hvis du forbedrer holdningen din, selv om det bare er lidt hver dag, vil du raskt mærke, at nye muligheder begynder at dukke op rundt dig, de som du ikke engang vidste ventede på dig. Når er det vigtigt at forstå, at ændring ikke sker over natten. At forbedre holdningen din er en kontinuerlig, gradvis proces. Hver steg tæller. Kanskje i dag fokuserer du på at være lidt mere optimistisk. I morgen kanskje vil du fokusere på at være mere tålmodig. Og næste dag kanskje du koncentrerer dig om at finde løsninger i stedet for at undgå problemer. Hver dag lægger du en lille sten til grundlaget for en mere solid holdning. Og før du ved ordet af det, har du bygget noget stærkt og varigt. Og når holdningen din forbedres, begynder alt rundt dig også at blive bedre. Relationerne dine, arbejdet dit, helsen din, alt begynder at flyte mere positivt. Nå er næste steg at fokusere på dine kommunikationsfærdigheder, et vigtigt aspekt for succes. Kommunikation er nøglen til alt. Enten det er med en ven, i forretningsforhandlinger eller i forholdet med familien din, er kommunikation i centrum af alle interaktioner. Jo bedre du kommunicerer, jo bedre bliver forholdene dine. Arbejdet dit vil fungere mere effektivt, og du vil have mere indflydelse i dit fællesskab. Men lad mig klargøre noget. Kommunikation handler ikke bare om at snakke. Faktisk, en af de største kommunikatørerne vi kender, snakker ikke så mye. De lytter.
De lytter nøje med empati, og vigtigst af alt med mål om at forstå, ikke bare at svare. God kommunikation er en tovejs proces. Det handler om at udtrykke idéerne dine klart og også at forstå andres. Og du kan forbedre dig på dette hver dag. Kanskje i dag fokuserer du på at være en bedre lytter. Næste dag kanskje du lærer at fremlægge dit synspunkt uden at være aggressiv. Og på dagen efter det kan du jobbe med at finde de rette ordene for at udtrykke følelserne dine på en konstruktiv måde. Hver dag vil du forbedre, hvordan du kommunicerer og skille dig ud fra andre gennem klarhed og empati. Og det er der den virkelige kraften i communication ligger. Jo bedre du kommunicerer, jo mere indflydelse får du. Du bliver en mere effektiv leder, i stand til at inspirere andre til at handle. Nå, fortæl mig, har det sket, at du har blivet lurt af nogen på grund af dårlig kommunikation? Kanskje du tolkede noget på en måde, men den andre personen mente noget helt andet. Denne lille misforståelsen, som kunne været undgået med klarere kommunikation, kan føre til store problemer. Nå, tænk, hvis du forbedrede kommunikationen din bare lidt hver dag. Hvor mange af disse fejlene kunne du undgået? Hvor mange konflikter kunne du løst? Og vigtigst af alt, hvor mye mere tillid kunne du bygget i forholdene dine? Det er værd at reflektere over. Når næste steg er at fokusere på at forbedre disciplinen din hver dag. Dette er afgørende for succes. Disciplin er broen mellem målene dine og præstationerne dine. Det er evnen til at fortsætte, selv når du ikke føler dig motiveret. Det er at gøre det, som må gøres, selv når det ikke er let. Og sandheden er, at uden disciplin er succes praktisk talt umulig. Du kan have de bedste idéerne, de største talentene og de største målene, men hvis du ikke har disciplin til at fortsætte, vil ingenting af dette gøre nogen forskel. Disciplin fungerer som en muskel. Jo mere du træner den, jo stærkere bliver den, og du kan forbedre den lidt hver dag. Kanskje i dag bestemmer du dig for at stå op 15 minutter tidligere. I morgen kanskje du bestemmer dig for at træne, selv om du ikke har lyst. Næste dag kan du disciplinere dig til at holde fokus på arbejdet, uden at blive distraheret. Hver af disse små handlinger af disciplin kan virke ubetydelige, men med tiden vil de føre til store præstationer. Og her er noget vigtigt at tænke på. Disciplin handler ikke bare om viljestyrke, det handler om at skabe vaner. Når noget bliver en vane, slutter det at være afhængig af aktiv disciplin og bliver automatisk. En del af processen med at forbedre disciplinen er at bygge vaner, som støtter dine mål. For eksempel, hvis du skaber vanen med at læse 10 sider af en god bog hver dag, trænger du ikke at stole på viljestyrken for at lære at vokse. Vanen er allerede etableret, og disciplinen bliver naturlig. Jeg kendte en ung mand, som var vældig talentfuld og havde alt potentialet i verden, men disciplinen hans var svag. Han begyndte projekter med mye entusiasme, men fuldførte dem aldrig. Han blev let distraheret af nye idéer, og derfor opnåede han aldrig store fremskridt. En dag satte jeg sammen med ham og sagde, du må jobbe med disciplinen. Du må lære at fuldføre det, du begynder, selv når det er vanskeligt, selv når det virker ubetydeligt. Han tog dette rådet på alvor. Han begyndte småt, fuldførte mindre projekter, og med tiden udviklede han en stærk disciplin. I dag er han ekstremt vellykket, og han vil selv sige, at det var disciplinen, som gjorde hele forskellen i livet hans. En anden måde at forbedre tankegangen din på, er at udfordre begrænsende overbevisninger. Mange af os sitter fast, ikke på grund af de ydre omstændighederne, men på grund af troene, vi har om os selv og verden rundt os. Vi tænker, at vi ikke er i stand til at gøre noget, fordi vi aldrig har prøvet det før, eller fordi nogen har fortalt os, at vi ikke er gode nok. Men disse troende er bare tanker, og tanker kan ændres. Derfor, hver dag, arbejd for at erstatte disse begrænsende overbevisningerne med styrkende tro. I stedet for at tænke, jeg kan ikke gøre dette, tænk, jeg lærer, hvordan jeg kan gøre dette. I stedet for at tænke, jeg vil aldrig blive vellykket, tænk, jeg er på vej mod succes. Hver lille steg, du tager for at forbedre tankene dine, hver dag, vil med tiden ændre synet dit på livet. En gang mødte jeg en mand, som kæmpede med sin egen tankeproces. Han var altid fokuseret på det negative i livet, og så hvert hinder som uoverkommelig og hver fejl som slutten. Som et resultat satte han fast.
Det spilte ingen rolle, hvor mye han prøvede. Han klarede ikke at komme sig videre. En dag satte jeg sammen med ham og sagde, du må jobbe med tankene dine. Slut at fokusere på det, som er galt, og begynd at fokusere på det, som er rigtigt. Han tog dette råd på alvor. Han begyndte småt med at læse nogle sider af en bog, som inspirerede ham hver morgen, praktisere taknemmelighed hver kvæld, og sagte ændrede han fokuset sit fra problemer til løsninger. Over tid blev tankene hans forvandlet, og livet hans også. Han blev mere selvsikker, mere modstandsdygtig og mere vellykket. Alt startede med den daglige praksisen med at forbedre tankene sine. Et andet vigtigt punkt er tid. Det er den eneste ressourcen, vi alle har ligt, men hvordan vi bruger den, gør al forskellen. Tid er værdifuld, og når den er tabt, kan den aldrig blive hentet tilbage. Derfor, hvis du ønsker at opnå store ting i livet, må du lære at administrere tiden din med visdom. Den gode nyheden er, at tidshåndtering er en færdighed, du kan forbedre hver dag. Kanskje i dag fokuserer du på at etablere klare prioriteringer. I morgen jobber du med at eliminere distraktioner. Næste dag kanskje du øver på at sige nej til ting, som ikke er i tråd med målene dine. Hver liten forbedring i, hvordan du administrerer tiden din bidrager til at øge produktiviteten din. Og før du ved ordet af det, vil du være mere produktiv på mindre tid og fokusere på de tingene, som virkelig betyder noget. Nå, fortæl mig. Hvordan føler du dig, når du er optaget, men ikke produktiv? Hvor mange gange bruger du tiden din på ting, som ikke er i tråd med målene dine, mens vigtige opgaver bliver lagt til side? Husk, at være optaget er ikke det samme som at være produktiv. Det er derfor forbedring af tidshåndteringen din er så vigtig. Det handler om at fokusere på de rigtige tingene på rigtig tid, på rigtig måde. En af de bedste måderne at forbedre tidshåndteringen din på er at analysere prioriteringerne dine for dagen. Hvad er de vigtigste opgaver, du må udføre? Hvad kan du delegere eller til og med eliminere? Og her er nøglen. Planlæg ikke bare arbejdet dit, planlæg også pauserne dine. Hvile er like vigtig som handling. Hvis du ikke sætter af tid til at lade op, vil du gå tom. Så administrer tiden din på en måde, som inkluderer både produktivitet og effektivitet. Jeg har jobbet med mange mennesker, som havde vanskeligheder med tidshåndtering. De sagde til mig, Jim, jeg har ikke nok tid til at gøre alt. Og jeg svarede, du har den samme tiden som alle andre. Det handler ikke om at have mere tid, men om at bruge tiden, du har mere effektivt. Så hvis du ønsker at forbedre livet dit, begynde med at forbedre, hvordan du administrerer tiden din. Du vil se livet dit passe sammen på en mere flyttende måde. Næste punkt. Hver dag bør du bygge og forbedre kundskaben din. Verden er i konstant ændring, og hvis du ikke lærer, bliver du hængende etter. Jo mere du ved, jo mere kan du gøre. Jo mere du kan gøre, jo mere værdi giver du til markedet. Og jo mere værdi du giver, jo mere værdi får du tilbage. Derfor, hvis du vil være foran i livet, bør du forbedre kundskaben din hver dag. Hvordan gør det? Enkelt. Læs, lyt, studer. Hver dag forpligt dig til at lære noget nyt. Kanskje i dag læser du en artikel om din branche. I morgen lyt til et seminar om personlig udvikling. Næste dag læs et kurs for at forbedre færdighederne dine. Hver liten investering i læring giver resultater. Du vil opdage, at du bliver mere informeret, mere dygtig og bedre forberedt på, hvad livet har at tilbyde. Og her er hovedpointet. Læring stopper ikke, når du er færdig med skolen. Faktisk er det, da den virkelige læringen begynder. Formel uddannelse hjælper dig at leve, men personlig uddannelse hjælper dig at bygge en formue. De mest vellykkede menneskene i verden er livslange studenter. De har aldrig stoppet at forbedre kundskaben sin, fordi de ved, at jo mere de lærer, jo mere kan de opnå. Mr. Shuf var en af de smarteste personer, jeg nogen gang har mødt, men han nåede ikke dette niveauet af intelligens ved en tilfældighed. Han blev slik ved at dedikere sig til at lære hver dag. Han sagde engang til mig, Jim, jo mere du lærer, jo mere tjener du. Jeg tog dette til mig. Jeg begyndte at læse, se filmer, deltage på seminarer. Alt jeg kunne gøre for at forbedre kundskaben min. Og ved du hvad som skete? Mr. Shuf havde ret. Jo mere jeg lærte,
jo flere muligheder dukket op på min vej, og det samme vil ske for dig. Næste punkt. Det er aldrig en god dag for at forsømme økonomien din. Økonomisk situation er ikke bare noget, som sker med dig, det er noget, du skaber. Og akkurat som i alle andre områder i livet, kræver det daglig opmærksomhed og kontinuerlig forbedring. Hvis du prøver at komme ud af gæld, bygge formue eller ret og slet skabe mere økonomisk sikkerhed, start med små og konsistente forbedringer hver dag. Nå er sandheden denne. Mange mennesker forstår ikke egentlig penge. De ved, hvordan de skal tjene, men de ved ikke, hvordan de skal administrere det. Som et resultat finder de sig selv i en konstant kamp, uanset hvor mye de tjener. Men her er de gode nyhederne. Du kan forbedre din økonomiske situation lidt hver dag. Kanskje i dag begynder du med at kontrollere udgifterne dine, for at forstå, hvor pengene dine går. I morgen, lag et enkelt budget for at sikre, at du lever inden for dine midler. Næste dag begynder du at sætte af en liten procentandel af indtægterne dine til sparing eller investering. Hver af disse små trinene tæller. Og før du ved ordet af det, vil økonomien din være under kontrol og vokse. Jeg siger det til dig, det handler ikke om, hvor mye penge du tjener, men om, hvor mye penge du beholder. Nogle mennesker tjener mye penge, men bruger det lige raskt, som de tjener det. De lever fra løn til løn, altid i økonomisk fare. Men andre, som tjener mindre, klarer at spare, investere og bygge formue, fordi de har lært principperne for økonomisk forvaltning. Disse principperne kan læres af alle. Du trænger ikke være en økonomisk ekspert for at forbedre økonomien din. Du trænger bare at tage små og smarte beslutninger hver dag. Et af de bedste økonomiske rådene, jeg nogen gang har fået, var dette: brug mindre end du tjener og invester resten. Det virker enkelt, men det er kraftigt. Hvis du lever efter dette princippet hver dag, vil din økonomiske fremtid være tryg. Men her er nøglen. Du trænger disciplin. Du trænger viljen til at udsætte umiddelbar tilfredsstillelse. Sig nej til unødvendige udgifter i dag, for at kunne sige ja til økonomisk frihed i morgen. Og dette er noget, du kan forbedre hver dag. Din evne til at tage smarte økonomiske beslutninger, håndtere pengene din med visdom og investere i fremtiden din. Fortæl mig, har du nogen gang set på bankrapporten din og lurt på, hvor alle pengene dine har blivet af? Dette er et tegn på, at det er på tide at begynde at forbedre de økonomiske vaner dine. Det er på tide at tage kontrol over pengene dine, i stedet for at de kontrollerer dig. Og det kræver ikke store ændringer, bare små og konsistente forbedringer. Næste punkt. Personlig udvikling. Livet handler om vækst. Hvis du ikke vokser, står du stille. Og hvis du står stille, går du bakover. Så hver dag må du jobbe for at blive en bedre version af dig selv. Det handler ikke om perfektion, men om fremgang. Det handler om at stadig forbedre, hvem du er, hvordan du tænker og hvad du gør. Personlig udvikling er en livslang rejse, og det er en rejse, du ikke kan undgå. Kanskje i dag jobber du med at forbedre selvforståelsen din, ved at forstå styrkene dine, vanerne dine og dine tendenser. I morgen kan du fokusere på at udvikle en ny færdighed, noget, som vil hjælpe dig i karrieren eller i dit personlige liv. Næste dag kan du bruge energien din på at forbedre den emotionelle intelligensen din, lære at håndtere følelserne dine og forbedre relationerne dine med andre. Hver af disse små forbedringer bidrager til din generelle vækst. Med tiden vil du mærke, at du har blivet personen, du altid vidste, du kunne være. En af de bedste tingene, du kan gøre for personlig udvikling, er at sætte mål. Klare og specifikke mål, som udfordrer dig til at vokse. Men her er nøglen. Disse målene må være i tråd med værdierne dine, lidenskabene dine og formålet dit. Det handler ikke bare om at opnå mere, men om at blive mere. Det handler om at blive den typen person, som er i stand til at opnå disse målene. Og dette er noget, du kan jobbe med hver dag. Kanskje i dag har du som mål at læse et kapitel i en bog om personlig udvikling. I morgen kan målet være at praktisere en ny vane i 10 minutter. Næste dag kan du fokusere på at reflektere over fremgangen din og justere kursen om nødvendigt. Hver af disse små handlinger bringer dig fremover på din vej mod personlig vækst.
Nå er det noget vigtigt at forstå. Personlig udvikling handler ikke bare om at lære nye ting. Det handler også om at lægge bort ting, som ikke tjener dig længere. Nogle gange, for at vokse, må du give slip på gamle vaner, gamle tro og gamle måder at tænke på, som holder dig tilbage. Derfor er personlig udvikling en kontinuerlig proces. Du lærer, vokser og udvikler dig hele tiden. Og jo mere du forpligter dig til denne processen, desto mere vil du mærke, at livet dit forbedres på alle områder. En af de mest kraftfulde lektioner, jeg har lært om personlig udvikling, er denne: du tiltrækker det, du bliver. Hvis du vil tiltrække succes, må du blive vellykket i vanerne, tankerne og handlingerne dine. Hvis du vil tiltrække gode relationer, må du blive den typen person, som tiltrækker gode relationer. Hvis du vil tiltrække overflod, må du udvikle et tankesæt af overflod. Og dette er noget, du kan jobbe med hver dag. Du kan blive mere disciplineret, mere fokuseret, mere positiv og mere vellykket ved at forbedre dig lidt hver dag. Nå, lad os snakke om formål. Dette er afgørende. Formål giver retning til livet dit. Det er grunden til, at du står op om morgenen. Det er det, som driver dig til at fortsætte, selv når ting bliver vanskelige. Og her er nøglen. Du må jobbe med formålet dit hver dag. Du må stadig forstærke det, uddybe det og leve det i alt, du gør. Nogle mennesker kan sige: Jim, jeg ved ikke, hvad mit formål er. Og det er greit. Du ser, formål er ikke noget, du finder en gang for alle. Det er noget, du opdager og udvikler over tid. Og du kan forbedre det lidt hver dag. Kanskje i dag har du brugt lidt tid på at reflektere over, hvad som virkelig betyder noget for dig. I morgen tager du et lille skridt mod drømmene dine. Næste dag justerer du handlingene dine efter dine værdier. Hver dag gør du fremskridt for at leve et liv med formål. Og før du ved ordet af det, vil formålet dit blive klarere, stærkere og mere tilfredsstillende. Her er sandheden. Når du lever med formål, vil alt andet falde på plads. Arbejdet dit bliver mere meningsfyldt. Relationerne dine bliver dybere. Udfordringerne dine bliver til muligheder for vækst. Formål er grundlaget, som et tilfredsstillende liv bygges på. Og det er noget, du kan jobbe med hver dag. Jeg mødte en mand, som havde alt. Penge, succes, berømmelse. Men han var dybt ulykkelig. Han kunne ikke forstå, hvorfor. En dag havde han en samtale med mig, og jeg spurgte: hvad er dit formål? Hvad er grunden til, at du gør alt dette? Han klarede ikke at svare. Han kunne ikke forstå, hvorfor han ønskede det. Jeg sagde til ham: du må finde dit formål og leve med det hver dag. Han tog rådet til hjertet. Han begyndte at fokusere på det, som virkelig betyder noget for ham. At hjælpe andre, gøre en forskel, leve et liv med mening. Og ved du hvad som skete? Hele livet hans ændret se. Han fandt lykke, tilfredshed og en følelse af fred, som han aldrig havde oplevet før. Alt gennem den daglige praksisen med at leve med formål. Nå, en af de vigtigste tingene at jobbe med hver dag er at være taknemmelig. Taknemmelighed er en af de kraftigste følelserne, du kan kultivere, og den har evnen til at forvandle livet dit på måder, du ikke engang kan forestille dig. Du ser, når du fokuserer på det, du er taknemmelig for, ændrer du fokuset dit fra det, du mangler, til det, som allerede er bra. Og ved at gøre det, tiltrækker du flere gode ting til livet dit. At være taknemmelig er noget, du kan praktisere hver dag, og det tager ikke mye tid. Kanskje i dag har du et øjeblik for at sætte pris på menneskene i livet dit, som støtter dig. I morgen fokuserer du på de små velsignelserne, som du vanligvis tager for givet. Helsen din, hjemmet dit, jobben din. Næste dag udtrykker du lidt taknemmelighed for udfordringene, som har hjulpet dig at vokse. Når du er taknemmelig, ændrer tankegangen din se fra knaphed til overflod, og etter hvert vil du mærke, at synet dit på livet ændrer se fuldstændig. Har du nogen gang haft en dårlig dag, der alt så ud til at gå galt? Vi har alle været der. Men her er hemmeligheden. Selv på disse dage er det noget at være taknemmelig for. Kanskje det er lektionen, du lærte af en fejl.